Jeg hedder Erik, og jeg er med i modstandsgruppen i Welcome to Denmark. Modstandsgruppen er en gruppe i Welcome to Denmark, som arbejder primært med at stoppe udvisninger og vise modstand imod regeringens forslag, lovændringer, asylstramninger, som vi mener er rigtig umenneskelige og rigtig ubehagelige. Så i fredags der holdt Folketingets valgkampsferie op, og de kunne dermed begynde at behandle de resterende forslag, som de kunne blive enige om. Og derfor startede vi også vores kamp igen med demonstrationer og aktioner. Civil ulydighed er en del af vores aktionsrepertoire. Det vil sige, at vi stopper ikke med at lave aktivisme eller stopper i kampen, bare fordi at autoriteter eller myndigheder siger, at det må vi ikke. Vi har en kampagne lige nu, der hedder Medmenneskesmuglerne. Den har sin egen gruppe i Welcome to Denmark, og går ud på, at de mennesker, der bliver sigtet for menneskesmugling, de skal have en stemme i debatten, og de skal forklare, hvorfor at det er en fair ting at gøre, at hjælpe mennesker. Initiativet Medmenneskesmuglerne er gået aktivt ind i kampen for at modkæmpe udlændingelovens paragraf 58. Den omhandler det, at det ikke er lovligt at hjælpe folk i nød. Og det er at hjælpe folk til Danmark, hjælpe folk igennem landet og hjælpe folk ud af landet. Det er ikke en forbrydelse at flygte, og det er ikke en forbrydelse at hjælpe mennesker, der er på flugt. Derfor er jeg glad for at se alle jer, der er her i kampen, for retten til at hjælpe mennesker på flugt. Tak for ordet. I starten af september var der jo tusindvis af danskere, der hjalp flygtningene, både rundt i Danmark, men også til overnatning og gav dem mad osv. Alle tingene er ulovlige ifølge loven. Og det er jo det, der er hele problemet, når det er ulovligt at hjælpe. Så bliver det et lovbrud at gøre, hvad der er menneskeligt og etisk og moralsk korrekt. Og det bliver vi nødt til. Og når der kommer nye love, der skal gøre tingene endnu værre for flygtningene, så er vi også nødt til at bryde dem for at kunne leve med os selv i samfundet. Demonstrationen den 4. december gik efter min mening rigtig godt. Vi var omkring 100 mennesker, der gik fra Enghave Plads til Toftegårds Plads. Så da vi nåede til Toftegårds Plads, så i stedet for at gå ind på Toftegårds Plads, som det var aftalt med politiet, så gik vi videre ned af Gammel Køge Landevej, 50-100 meter, hvor vi havde mistænkt, at myndighederne ville oprette det, der hedder et modtagecenter med det, som vi kalder for en flygtningedetention. Grunden til, at vi kalder det en flygtningedetention, det er fordi, at det er meningen af flygtninge, hvis de kommer til grænsen i større antal, som vi så det i starten af september, skal kunne frihedsprøve i nogle centre, hvor at politiet ligesom kan få styr på dem, få tvangsregistreret dem og få dem enrolleret i det danske asylsystem. Det er sådan, at det er der ikke særlig mange flygtninge, der har lyst til, fordi det danske asylsystem er inhumant. Vi har lige lavet en masse forslag, der gør det endnu værre. Man kan ikke blive sammenført med sin familie, man skal leve på en sulteløn. Man kan få frataget sin egen del, hvis de har værdi, og så videre. Det er klart, at det har mange ikke lyst til, når man kan komme til Norge eller Sverige, hvor tingene trods alt er lidt bedre. Og derfor vil man gerne igennem Danmark, uden at blive registreret. Det vil mange flygtninge i hvert fald. Og det vil myndighederne nu kunne stoppe ved at anbringe dem i de her flygtningedetentioner, indtil at de vælger at samarbejde og lade sig registrere. Og en af de her flygtningedetentioner ligger i København. Politiet har ikke ville sige, hvor den kommer til at ligge. Men Søren Pind kom til at fortale sig på et pressemøde, hvor han fremlagde de her asylstramninger. Derfor havde vi en god teori om, at det nok ville ligge i den gamle politistation 5, som ligger på Gammel Køge Landvej nummer 11 i Valby. Og derfor gik vi lige forbi med demonstrationen. Og i det sekund, vi nåede derhen, så vælter det ud med politi fra en sidegade, og de stiller sig hen foran bygningen, og det kunne altså dermed meget godt tyde på, at de havde en plan til ligesom at forsvare lige præcis den bygning, og ikke alt muligt andet i det sekund, vi gik uden for vores planlagte rute. Og dermed betragter vi som bekræftet, at det der, at Københavns flygtningedetention skal være. Jeg mener, at der er en kæmpe stor historisk evidens for, at aktioner og aktivisme ikke blot tit hjælper, men som regel er det eneste, der hjælper, når du skal opnå en social forandring, som midten af det politiske spektrum ikke vil have. Og når vi har Socialdemokraterne er med på stramningsbølgerne, så er det ikke noget, vi kan stemme os til at få ændret. Derfor er vi nødt til at gøre de her stramninger dyre og besværlige ved hjælp af aktivisme og skabe en tilstand af modstand, hvor at modstanden bliver normal.
Det er næsten. Det er næsten ikke helt, når man sådan... Det er ikke, der kom lige biler fra politiet. Det er helt vildt bjørnet. Vi er tilbage her lige nu. Og de har registreret os. Ja, men jeg ved ikke lige, altså det... Vi afventer lige, at det er ret fjollet.